Det er ikke fordi, bare roligt, at den her video skal handle om Matador. Eller om den her bog om Matador, som jeg har skrevet sammen med Jakob Wendt Jensen. Men det er egentlig, jeg synes det var et godt indgangs, en god indgangsvinkel til det, jeg egentlig gerne vil tale om, som er bøger. Flotte bøger, ikke mindst bøger, som udover at være spændende at læse og kigge i, også er, hvad skal vi sige, noget i sig selv, næsten et kunstværk i sig selv. Jeg har været så heldig i min karriere inden for de senere år her at lave to coffee table bøger. Den ene her, den seneste om Matador, som kom for et par år siden, halvandet år siden. Og så en om Olsenbanden, der kom i 2018. Og det er bøger, som er altså, fulde af teksturer og altså, alle mulige sjove gamle dokumenter og breve og blade og masser af flotte billeder og altså, hvad hedder det, alt muligt lækkert udstyr, ekstra udstyr og sådan nogle ting, og det er sådan noget, altså også med sådan nogle fold-out-tæt, jeg ved ikke om der helt er plads til dem, men altså hvor man sådan ligesom kan folde helt ud og få en ekstra stor oplevelse ud af det og sådan noget, og det er sådan nogle bøger, som jeg selv virkelig holder af at læse i og købe, og som jeg synes altså giver en ekstra oplevelse, altså helt det taktile i det, det teksturen i det, at det her med, at man får ikke kun en god læseoplevelse, man får også en, synes jeg, en fysisk oplevelse, en kunstnerisk oplevelse ud af det. Og det var sådan noget, det var, der var meget vigtigt for os, især i arbejdet med Matador Olsenbanden selvfølgelig. Og det er sådan noget, som jeg selv igen søger, når jeg læser bøger, eller ikke alle bøger, men nogle bøger, når jeg køber nogle bøger. Og derfor er jeg jo blandt andet, at der skal ingen, altså det lille forlag Booklab, som har lavet den her bog, Matador og Olsenbanden-bogen og sådan noget. Altså Søren og Ditte, der har det her forlag og har arbejdet meget tæt med både mig alene på Olsenbanden og med, hvad hedder det, med Jakob og mig på, hvad hedder det, Matador-bogen. Og de grafikere, de har tilknyttet Spine Studio og så videre, altså for alle os, og især for dem, er der sådan en udtalt ambition om at lave noget, som er noget i sig selv, som er et kunstværk og et eller andet, man kan, jeg ved sgu ikke, jeg har det svært ved faktisk at finde ordene, men altså noget, som er noget i sig selv, som er godt boghåndværk, som er, hvor der er kælet for detaljerne, hvor man får en fysisk oplevelse ud af det, og måske forhåbentlig også en følelsesmæssig oplevelse ud af det, på en eller anden måde, når man får fat i sådan en bog som den her, og Olsenbanden-bogen, som ikke kun handler om, at man skal læse, men også handler om, at man skal se og føle og mærke, og sådan jo, altså, vi snakker om en bog, der vejer 3 kilo, så det er også, altså, det er en mastodont, og det er en stor oplevelse på den måde. Der er ingen tvivl om, at Ditte og Søren, og også mig for den sags skyld, har været meget inspireret af det tyske forlag, der hedder Taschen, Benedikt Taschen, som står bag, eller som grundlag forlaget i sin tid, han startede med at, tror jeg nok, sådan som jeg husker det, at sælge tegneserier helt tilbage i, hvad, er vi sådan tilbage i 70'erne eller sådan en stil, før han så også begyndte at udgive bøger, det var sådan starten sådan meget billige kunstbøger og sådan noget, men siden er det jo også blevet de her monumentale værker, om alt mellem himmel og jord, og ikke meget stadigvæk om tegneserier, men også om film og om populære kulturer, og om altså masser af fotografiske værker, værker om Muhammad Ali, om Sylvester Stallone, om Ferrari, om you name it, altså kvindelige former og yppige barme og alt muligt andet. Hvad hedder det, muskuløse mænd, og ja, altså der er simpelthen ikke det, han jo nærmest ikke har lavet bøger om, udgivet bøger om Benedikt Taschen, men en af de ting, der gør Taschen interessant, det er jo netop, at de også laver de her kunstværker. De laver de her bøger, som vejer 5, 10, 20, 30 kilo, og som koster en formue, og som ja, netop også bliver værker i sig selv, altså hvor det ikke kun handler om en spændende instruktør eller fotograf eller et eller andet, men selve bogen bliver også et værk i sig selv, og de arbejder jo tæt sammen med mange af de her mennesker, de skildrer i bøgerne, også om at lave dem så lækre og så fantastiske som overhovedet muligt. Og så bliver der tit lavet sådan en meget, meget dyr udgave, som er signeret, og hvor der er kunsttryk i, og så bliver der lavet en billigere udgave, og sidenhen kommer der så en i gåsøjne fattigmandsudgave, så også
dem, der ikke er så formuende, kan få råd til det. Og de har sådan forskellige formater. De har sådan et, jeg tror nok, de har sådan et almindeligt format, så har de det, de kalder large formater, XL formater, altså extra large, og så har de XXL, og jeg tror også, de har XXXL. Og et af de der extra large formater, det blandt andet det har de lavet en hel del filmbøger. Jeg har virkelig mange af dem, sådan, jeg tror, jeg har omkring 20 Tarzan-bøger eller sådan noget stil, som alle sammen er de her bøger, der vejer ja, et sted mellem 5 og 10 kilo. Og en af dem, som jeg er allergladest for, og som jeg desværre ikke har haft så meget tid til at kigge i nu, det er en bog om, om den franske filminstruktør Jacques Tati. Og nu skal vi se, nu skal vi vist vende rundt her, hvis det er helt rigtigt. Sådan ser den ud. Og det er en ret vild bog. Jeg kan ikke huske, hvor meget den kostede. Det kostede 1.500-2.000 kroner eller sådan noget stil, den her bog. Den vejer sindssygt meget, og altså, det er simpelthen fem bind om samme instruktør, som ligesom gennemgår forskellige aspekter af hans værk, af Jacques Tati. Altså, Tati er en filminstruktør, som jeg holder utrolig meget af. Han lavede sin film i 50'erne, 70'erne lige op til, eller undskyld, 50'erne og 60'erne, og så op lige op til omkring 1970. Det er altså sådan noget festlige feriedage, det er Min Onkel, det er Playtime, det er Traffic, og det er jo film, der alle sammen handler om den her person, den her mand, som er lidt ude af trit med tiden og med verden, Monsieur Hulot, som går med sin lille hat og med pibe i munden og har nogle meget lange, tager nogle meget lange skridt, har altid sådan en lille overfrakke på og sådan noget, og det, han spiller så af Tati selv. Han siger aldrig et ord stort set i filmen. Han gestikulerer med arme og ben og sin pibe og alt muligt andet, og så støder han jo næsten, altså alle filmene handler om, at han støder ind i verden på en eller anden måde. Ind i verden og ind i andre mennesker, og i Min Onkel for eksempel, der kommer han på besøg hos sin søster og dennes mand og lille søn i deres lille søn i sådan et, de har fået simpelthen sådan et topmoderne hus, elektrisk, automatisk hus, som kan alt muligt, og han er fuldstændig, altså han kommer selv fra sådan en gammel charmerende, han bor selv i sådan en gammel charmerende kvarter i Paris, og så kommer han til det her virkelig moderne hus, hvor alting skal være så bekvemt og nemt og lige linjer, og alting er automatiseret og sådan noget, og han kan slet ikke sammen med det her hus. Alting går jo selvfølgelig fuldstændig galt i mødet mellem Ylo og det her hus. Og sådan er det også i Playtime, for eksempel, der bevæger han sig rundt i et moderne, effektiviseret Paris, Monsieur Ylo, og han kan simpelthen ikke med den her verden. Altså han, det er ikke fordi, han ikke vil, han prøver virkelig, han kæmper, men han støder ind. Altså det er sådan, det er visuel komik på et meget, meget højt plan. Altså det er Buster Keaton og Chaplin i den moderne verden, kan man sige, fordi der er masser af lydeffekter og folk, der snakker og ord og tale og alt muligt andet i Jacques Tati's film. Blot snakker han ikke selv, altså i rollen som Monsieur Hulot, i hvert fald ikke, som man kan høre det, men han bevæger sig ligesom rundt som den her. Der er ofte sådan nogle ret store, sådan nogle totalbilleder, hvor man ser Hulot bevæge sig rundt i det her menneskemylder eller i den her teknologisk avanceret verden, som ikke ved ham det godt, og som han slet ikke kan forlige sig med, eller har virkelig har svært ved at bevæge sig rundt i, og det er meget, meget morsomt. Det var også nogle film, der tog ham meget lang tid at lave, og som krævede meget planlægning, lidt ligesom med Chaplin og Buster Keaton, altså nogle af de film, de lavede med altså Moderne Tider, eller Generalen, eller Sherlock Jr., eller Byens Lys, eller hvad pokker det nu måtte være, Guldfeber, hvor der er de vildeste stunts og gags, visuelle gagscener i, og alt muligt andet. Altså det er, Tati han formår noget af det samme med sine film, og der er sådan en gennemgående humanisme, sådan en rød tråd af godhjertethed hele vejen igennem hans film, som jo altså handler om det her stakkels menneske, som virkelig har svært ved at finde ud af, hvordan han skal begå sig i en moderne verden. Og i virkeligheden er det noget, som jeg et eller andet sted også skal genkende for mig selv nogle gange. Altså, jeg har ikke så store problemer med moderne teknologi og sådan noget, men det her med en verden, som man ikke altid føler sig tilpas i, eller som man har lidt svært ved at finde ud af, hvordan fanden skal man begå sig og gebærde sig og sådan noget, det kan jeg sgu godt genkende. Men for et par år siden, så udgav Tarzan så den her bog, som jeg er fuldstændig vild med. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få den bindende hævet ud på den rigtige måde. Ja, som man kan høre, det er en heftig størrelse.
Men altså, den består af de her fem bind. Jeg skal lige sige i øvrigt, altså det her i sig selv, de her fem bind, er, som gennemgår altså som sagt fem forskellige aspekter, kan man sige, af Tatis værk og hans måde at arbejde på og sådan noget, er i sig selv ret fantastiske. De lavede også en meget, meget dyr udgave af bogen. Hun kostede, jeg tror det er omkring 6-7.000 eller sådan noget stil, hvor der simpelthen var en model af det hus, som Monsieur Hulots søster og svoger har i min onkel eller mononkle. Og jeg ville så gerne have haft det der, og jeg var meget, meget tæt på at smide alle de mange penge for den udgave af bogen, så jeg ligesom kunne få det her hus. Altså, og det er jo det der, altså det er jo igen det der med, jeg samler på Tashin-bøger, og jeg køber de halvdyre af dem. Jeg køber ikke de allerdyreste, men lige det her tilfælde, der var jeg altså fristet af at ligesom lige smide 5-6.000 kroner mere, og så købe den virkelig dyre udgave, som jo så også er et samlerobjekt, og som ligesom havde den her ekstra. Men samtidig så ville jeg også, jeg ville jo ikke ture bygge den der model. Jeg ville være bange for at komme til at ødelægge den og alt muligt andet. Så det var måske meget godt, at det, da jeg så endelig havde besluttet mig for, at nu ville jeg faktisk købe den dyre. Det besluttede jeg mig for på et tidspunkt. Så var de, så vidt jeg husker, udsolgt. Og så fik jeg det ikke gjort. Så måtte jeg ikke gå så nøjes med den her. Men det er jeg nu heller ikke fortrudt. Fordi der er jo selvfølgelig de samme ting i den her bog, som er i den anden. Og det er jo de her enkelte bøger. Så nu prøver jeg lige at tage dem ud en efter en. Den hedder, det første bog her, den hedder simpelthen Tati Shoots. Og det er billeder fra, ja, simpelthen alle hans film fra Jour de Fête, eller festlige feriedage, som det hedder på dansk. Det er simpelthen filmen er fortalt i stillbilleder. Og det er så det her postbuds billede af Tati selv, som er hovedpersonen i, det er sådan en proto-ylo, der er hovedpersonen i Jour de Fête, eller festlige feriedage. Og så kan man så se, så når vi over til, nu skal jeg se en gang, jeg kan sgu ikke engang huske. Så når vi simpelthen over til, nej, nu tror jeg faktisk, at jeg vrøvler. Jour de Fête er ikke festlige ferie. Jeg kan faktisk simpelthen ikke huske, hvad Jour de Fête hedder på dansk. Ja, det er den, der handler om postbud. Så kommer Les Vacances de Monsieur Hulot, og det er så festlige feriedage. Så jeg beklager meget forvirringen, jeg har lige fået forvirret mig selv her. Men det er så den her, hvor Hulot, han skal på ferie ved stranden et eller andet sted i Frankrig, og ja, det kommer så naturligvis ikke til at gå stille af sig. Han får både spillet bordtennis og kørt meget hurtigt rundt i sin lille bil, og var væltet rundt med alle sine, fiskestænger og alt muligt andet. Her kommer han, det er simpelthen Hulot i en nødskal. Hat, pibe, jakke. Og så den der helt meget, meget høflige bukker og hilser og har virkelig svært ved at begå sig og passe ind, men vil så gerne gøre sit aller yderste for ikke at genere. Ja, men der sker selvfølgelig alle mulige ting der, og det er så simpelthen hans film, fortalt i stillbilleder. Det er faktisk ret fantastisk. Jeg synes, jeg elsker de filmer, jeg elsker de her billeder. Jeg synes, det er simpelthen så flot. Der er han ved at reparere bil og lige ved at få kørt benene af. Så kommer så, lad os lige tage Mon Oncle, som så er i farver. Mon Oncle, det er så det her gamle, klassiske pariserkvarter, sådan lidt nedslidt, men også utrolig charmerende, som Hulot han bor i. Og her har vi så den der moderne rædsel af et hus, som hans søster bor i. Det har vi hende. Altså selv hunden bliver sendt ud på den mest teknologisk avancerede måde, og der er alt det her grus. Og han får så meget ud af de her lyde, altså hvis når de går på de, altså det er jo meningen, at man må ikke gå på gruset, det er klart. Når man kommer ind i huset, så skal, eller ind i haven der, så skal man gå her på de her stenfliser, og det giver selvfølgelig en helt bestemt lyd, og hvis man så kommer til at gå over gruset, det giver også en anden lyd, og det her springvand, og det bliver tændt, og der kommer vand op igennem, så giver det en tredje lyd og sådan noget. Altså han er simpelthen så god til at bruge lyde til hele tiden at beskrive også miljøet og vise, hvordan det hele det hænger sammen og sådan noget. Ja, Plastak, nej, det er til svoren. Han arbejder på en plastikfabrik, det er rigtigt, ja. Og han skaffer så på et tidspunkt Hulot arbejde. Og det er virkelig, det har vi så igen. Det er det her fantastiske hus, som Hulot bor i. Lur mig om ikke Wes Anderson i sin seneste film, The French Dispatch, har sådan rent designmæssigt også kigget lidt på det her hus, og det gamle Frankrig, det gamle Paris, som
Tati præsenteres for i Mon Onkel eller Min Onkel. Mon ikke han også har lavet sig lidt inspireret af det i The French Dispatch, som i øvrigt lige nu kan ses på Disney+, så det synes jeg bestemt, man bør gøre. Men der er sådan fantastisk. Han kommer ind ad døren her, tror jeg nok, Ylo, og så går han, eller så ser man ham sådan gå forbi forskellige steder, op her og ned, og så pludselig kommer han, så det herover han bor, så kommer han ud af den der dør. Det er sådan helt labyrintisk. Det er ret sjovt lavet. Men han får så arbejde, ja, altså det hele, og det hele er jo, det handler jo også om det der, altså det moderne samfund, altså det helt almindelige menneskes sammenstød med det moderne samfund, eller hvad skal vi sige, man kan også sige humanismens sammenstød med teknologien, eller, altså der er sådan mange temaer på spil her, altså det er jo lige fra det der gamle hyggelige kvarter, og så det der virkelig moderne hus, familien bor i, og så til det her kontor, som jo så er direktøren på plastikfabrikken og sådan noget, hvor det sådan er virkelig moderne og fremmedgørende og meget lidt hyggeligt, kan man sige, og sådan noget. Så det er jo også sådan lidt, altså han er jo sådan lidt en maskinstormer, Jacques Tati, eller han var, altså at han ligesom på den måde gik i rette med den moderne teknologi og den måde, som samfundet udviklede sig på, det var han ikke ubetinget begejstret for. Så men han får arbejde selv i øvrigt på den her, det er ret sjovt. Og ja, der er også, ja, han kan slet ikke finde ud af de der stole der, det kan jeg jo godt forstå, hvis jeg selv sad i sådan en stole, jeg skulle aldrig kunne komme op igen. Han kommer ud i køkkenet her, som også en moderne køkken, hvor alting er automatiseret, og han kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan det fungerer. Men han får arbejde på plastikfabrikken også, så vidt jeg husker, er det ikke den her, han gør det? Jeg mener, han får arbejde på plastikfabrikker, der går det jo selvfølgelig også fuldstændig galt, da han arbejder der. Ja, der er han også kommet til at jogge i pølsen. De er simpelthen ikke kæft for, at de er gode, de her billeder. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk. Jo, han får arbejde på plastikfabrikker, det går naturligvis fuldstændig galt. Der er noget med en lang plastikdims her og sådan noget, som pludselig bugter sig ud som en hel slange rundt omkring igennem hele fabrikken. Det er ret sjovt. Den kommer her blandt andet. Det er virkelig morsomt. Nå. Så var der Playtime, som jo, altså igen, det er ikke den samme historie, men det er en variation over det. Altså man begynder simpelthen med, at der er sådan noget kongres eller sådan et eller andet, sådan en stor bygning inde midt i Paris, og igen, det der med lydene er helt fantastisk. De her nonner, når de bevæger sig, så vipper deres, de der, ja, hvad det end hedder, deres hatte eller hovedbeklædning vipper sådan op og ned og sådan noget. Det er, altså, det er virkelig morsomt. Og der er gang i sådan en stor, det er simpelthen, altså ude i lufthavnen først, ikke? De ankommer til Paris, og så skal de alle sammen ind til byen, og så kommer de ind til sådan et stort kongresscenter af en slags og sådan noget, hvor, og de der lyde, når folk de går op og ned af de lange gange, og elevatorerne åbner og lukker, så alting er automatiseret, og der er sådan en lyd af pneumatik og elektronik og teknologi og elektriske ting og sager og mekaniske ting og sager. Det er sådan virkelig, ja, det er fantastisk. Nå ja, så ender det, han ender også på sådan en kæmpe fest op på en virkelig ny, moderne, populær restaurant, hvor alting jo går fuldstændig, som man kan se, går fuldstændig galt, og det er meget morsomt, alt sammen. Og han er sådan lidt ligesom et barn, Ylo, der bevæger sig rundt i en verden, han ikke forstår og ikke har mødt før, og bliver involveret i alle mulige ting. Og netop fordi han er, altså ikke siger noget, og ikke på den måde kommunikerer med, eller han kommunikerer jo med folk en hel masse faktisk, men fordi han ikke siger noget, og er sådan er åben og høflig og imødekommende og alt muligt andet, så havner han altid i nogle mærkelige situationer. Han oplever også en masse sjove ting, men havner også i nogle virkelig mærkelige situationer, netop fordi han siger jo ikke bare fra, han siger, nå ja, han går ligesom med på selv den værste, ikke? Og det er, og så er der trafik, som jo er, ja, blandt andet foregår ud på, man ser blandt andet, kommer man ud på en motor, og det handler om en ny prototype til en bil, så vidt jeg husker, og så er der alle mulige mærkelige ting, der sker ud på motorvejen, hvor folk sidder fast i deres biler og spilder tiden og piller næse og ja, alt muligt andet. Det er virkelig sjovt. Det er virkelig flot. Og så parade, som jeg faktisk ikke. Nej, det er sådan noget cirkusforestilling eller sådan et eller andet agtigt. Ja, den har jeg har ikke set den ret meget. Jeg tror muligvis kun, jeg har set den enkelt gang. Men det er også igen det her med fysisk humor.
og visuel humor og visuelle gags, og så brug af lyd og billede sammen, men meget lidt tale. Altså, der bliver ligesom kommunikeret audiovisuelt, må man sige, men uden for mange ord. Der han har virkelig stået i lære hos de store stumfilmmestre. Det var første bind, som var billederne. Det var, jeg tror faktisk, den hedder Tati Shoots, og så er der her Tati Writes. Og det er simpelthen manuskripterne til hans film, som er fascinerende på den måde, hvis nu vi tager lige festlige feriedag her, og der kan man se, at der er sådan et udbrag, men så kan man simpelthen se, at han, altså netop fordi der ikke bliver snakket, der er ikke, hvad hedder det, altså normalt så vil i et manuskript som det her, replikkerne vil fylde ret meget og sådan noget, men her der er det simpelthen scener, det er øjeblikke, og meget nøjagtigt beskrevet, hvad der skal ske i de enkelte øjeblikke, hvordan folk bevæger sig rundt, og hvordan de støder sammen, og hvordan de det ene og det andet, og så videre. Altså, en helt anden måde at skrive manuskripter på, kan man sige, end de fleste andre gør, hvor replikkerne ligesom fylder det meste, og så er der enkelte selvfølgelig regibemærkninger, som ligesom forklarer, hvordan skal folk gå klædt, og hvordan skal de tale, eller hvor foregår det hen, hvordan ser omgivelserne ud, og sådan noget. Men altså her er det meget mere ned i detaljen i forhold til netop at beskrive de her ting. Altså, lange, lange, lange. Både her er der kameravinklerne, for eksempel, fortæller han simpelthen, nu tror jeg, vi er henne i playtime, der fortæller han, altså, der er simpelthen en kameravinkel, og så, hvad skal der så ske? Jamen, til højre i billedet, der skal vi se en del af et glashjørne af en hel bygning, og så en del af facaden af et indkøbsmagasin, og så er der, hvad hedder det, fodgængerovergangen, og så til venstre kan man se et agentur, og i centret ser man parkeringspladser, altså sådan et kæmpestort billede af et torv, står der simpelthen, ikke? Og så forklarer han simpelthen, hvordan skal det se ud, og hvad skal der foregå, og sådan nogle ting. Og i virkeligheden så kan man sige, at jeg tror nok, det er meningen, at man kan sidde med de to første bøger ved siden af hinanden, altså den med alle billederne i, altså den her med manuskripterne i, og så kan man sidde og lade dem bakke hinanden op, om jeg så må sige, så man kan se, hvad det egentlig er, han mener med de ting, han skriver og sådan noget. Det er noget af det, som jeg virkelig holder af ved Tashin, det er det her med, at de på den måde dykker meget, meget langt ned i en instruktørs værk, en kunstners værk. Jeg synes, det er så fascinerende, og de gør det også i noget, de hedder en archive, der hedder en akne, de kalder deres archives-serie, som også er sådan nogle 8 kilo tunge bøger i meget, meget, meget stort format, som jeg tænker, jeg også vil lave nogle videoer med. De har lavet en om Stanley Kubrick, det var den allerførste, de lavede. Så har de lavet om James Bond. De har lavet 2 om Star Wars, om de gamle film og de nyere film. Så har de lavet en om Ingmar Bergman og en om Pedro Almodovar, og jeg kan ikke huske, om de har lavet flere. Men altså, det er de også. Men altså, i de her archivesbøger, der dykker de simpelthen ned i alle en instruktørs film. Altså, der tager dem simpelthen forfra og gennemgår dem, og der er masser af interview, og der er masser af spændende tekster, men ikke mindst er der masser af billeder, og billeder, man ikke har set før, der er manuskriptuddrag, og der er alt muligt andet. Er jo noget af det, der gør altså de her bøger så vanvittigt fascinerende. Og jeg synes, den her Tati-bog her altså går virkelig langt i forhold til det der, at den kan noget særligt. Altså den går endnu længere end nogle af de der, archivesbøger næsten gør, og gør det så også på, ja, måske går den ikke længere, den går i hvert fald lige så meget i dybden, og den gør det så også på en lidt anden måde, netop fordi den er delt op i de her forskellige bind. Her er det så Tati på arbejde, og der er vi simpelthen med på, jamen altså på optagelse, og masser af bag kamera billeder, og altså alt muligt andet, der bliver fortalt. Altså igen, det er jo dygtige folk, der har lavet de, der laver de her bøger, så der er også mange spændende tekster med, som jo selvfølgelig fortæller om Tati og hans liv og hans karriere og hans måde at arbejde på og sådan nogle ting. Der er noget om hans kortfilm. Og ja, simpelthen i det hele taget. Og også delt op. Simpelthen film efter film. Playtime og festlige feriedage osv. Bag kameraet og mon onkle. Og som åbenbart også er inspireret måske lidt af det.
hans egen onkel, vi så her. Der var et billede af, jeg skal lige se en gang. Åh, det er der ikke. Men det er bare nogle af tegningerne. Det er så ham, der åbenbart har været med til at tegne nogle af tegningerne her til huset, og hvordan det skulle se ud, og være med til at designe hele den her verden. Og jo, og det er jo sådan en anden ting, som også er fantastisk ved Tati. Det er jo, at det er jo lidt ligesom ved Wes Anderson, når jeg nu har nævnt ham, så kan man sige, at Tati bygger jo også sin egen verden op. Det kan godt være, at det foregår i en genkendelig virkelighed og sådan noget, men det er i høj grad hans egen verden, han bygger op i de her film. Og en verden, hvor alting kan ske, men også hvor han kan styre og kontrollere alting. Fordi ellers ville det jo heller ikke have samme effekt, som hvis det var noget, han var nødt til ligesom at indrette sig på en virkelighed, som virkelig fandtes. Altså det er jo sådan en højnet udgave af virkeligheden. Det er et stykke, altså faktisk ret, synes jeg, begavet stykke samfundskritik og samfundssatire, han bedriver med de her film. Og ved netop at tage ting, som er ude i findes ud i virkeligheden, og så overdrive dem lidt, som jo ofte fungerer ret godt. Så er der den fjerde bog her, Tati Explores, altså Tati Udforsker. Og hende er Alison Castle, som har redigeret, eller som er redaktør på hele det her projekt. Det er også hende, der er redaktør på en lang række af de her de øvrige filmbøger, som Tashin udsender. Hun er altså pisdygtig, synes jeg. Jeg vil ønske, at jeg selv kunne få lov til at lave sådan nogle bøger her. Altså man kan sige, at jeg har gjort det lidt med både Matador og Olsenbanden, det er der ikke nogen tvivl om, men det her, det er så vildt, det de får lov til her, og sikkert også den tid, hun får til at gøre det i, og så fordi Tashin er så velrenommeret et forlag og sådan nogle ting, jamen så er der jo, altså er der sikkert heller ikke de døre, som ikke bliver åbnet for dem på en eller anden måde, når de laver de her bøger. Men altså igen, det er sådan alle mulige forskellige omkring hans, altså i forhold til musikken, og i forhold til design, og i forhold til, ja, alt muligt andet. Hvad fanden det her, det er om biler og sådan noget. Ja, ja. Så det er, altså det er simpelthen også om, det handler jo alt sammen om at prøve at vise, hvordan var det, han arbejdede, Tati, hvordan opbyggede han de der verdener, han opbyggede, hvordan fik han dem til at fungere, hvad tænkte han til Monsieur Hulot. Og så er der Tati Speaks, og det var jo som sagt ikke noget, Hulot selv gjorde ret meget i, men Tati selv, han har jo selvfølgelig talt og fortalt de interviews og sådan nogle ting. Og sidste bind her af bøgerne, der får man simpelthen en mulighed for både at fordybe sig lidt i, hvor han selv kommer fra, og hvordan hans liv var, og det ene og det andet, men også hvordan han begyndte at lave film. Og så er der også, så vidt jeg ved, interviews med ham rundt omkring. Jeg kan se, at alle de her billeder her for eksempel er så alle sammen udstyret med små citater, taget fra forskellige interviews, som på en eller anden måde forklarer om hans måde at tænke på og arbejde på, og hans filosofi og så videre. Det er altså, ja, det er fandme imponerende. Jeg elsker den her bog, og jeg elsker de her Tashin-bøger. Altså, og det, jeg skal lige sige, det her er ikke et betalt partnerskab med, hvad hedder det, Tashin på nogen som helst måde, tværtimod. Så tager de så godt betalt for de her bøger, men jeg må indrømme, jeg har ikke fortrudt en eneste af de bøger, jeg har købt. Fordi jeg synes simpelthen, jeg får så meget ud af dem som filmelsker, og så som bogelsker, og som samler og alt muligt andet, så er det ufattelig store oplevelser, man får ud af de her bøger. Og jeg tror simpelthen, det her, det er Tati Lyemem, altså Tati selv, der fortæller her. Og det er simpelthen interviews med forskellige mennesker, hvor han fortæller om sin måde at arbejde på, og fortæller om sit liv og sine film og alt muligt andet. Hvad står der her? Opfinderen, er det? Hvad stod der noget med? Opfinderen Tati, den tror jeg, afrentøren. Det er ret ikke det, der står. Der står excerpts from Jacques Tati. Det ved jeg faktisk ikke helt, hvad det er. Det er simpelthen uddrag fra en bog om Jacques Tati, som bare hedder Jacques Tati, som Penelope Guillat har skrevet, blev udgivet i 76. Og der er så simpelthen, det er så fortællingen om Tati og så videre. Ja.
Og igen her, Conversation with Tati, det er simpelthen noget fra Cinematograf fra januar 83. Med et uddrag fra et interview med ham. Igen, fuld af værdifulde oplysninger, hvis man gerne vil vide lidt mere om den her mageløse franske filminstruktør og komiker og menneskeskildre og alt muligt andet. Så jeg må sige, at den her bog, nu vejer den ikke så meget, den her kasse her, men altså, som jeg synes er helt fantastisk, det er bogen om Jacques Tati. Den kan jeg virkelig anbefales. Man kan stadig få den, og jeg tror ovenikøbet. De havde den i hvert fald for ganske nylig på tilbud hos Tashin. Måske har de det stadigvæk, eller så kostede den omkring de der 1.500-2.000 for bogen her. Men jeg vil så sige, personligt har man penge til det, og kan man godt lide Jacques Tati og film, så bør man, og flotte bøger, jamen så er der ikke noget at betænke sig på, så skal man købe den. Men jeg vender snart tilbage med en ny video med noget mere Tashin, tænker jeg. Jeg tænker, at vi godt kan gennemgå en række af de her flotte bøger om filminstruktører og sådan noget, de har udgivet, og også nogle af deres store bøger om tegneserier, som jeg også har en hel del af. Så vi ses snart igen. Hej.